YouTube, det skal noget eller Counter-Strike Black Ops, nej, Counter-Strike Global Offensive. Ja. Det er det, vi skal. Ja, det går jo til godt. Okay. Sådan der. Sådan der, så. Okay. Nice, man. Nice. Nå, undskyld, jeg ikke tale så meget. Men ja. Oh. Nå. Det gjorde vildt ondt, så kommer vi lige... Oj. Ja, og så... Ninja her. Tourist spotted. Yes, det var god til. Og så kommer vi her. Ja. Vi kan nok komme her. Og så... Ja, ej. Ej, hvad så? Mega god. Okay. Sådan der. Ja. Nej. Nå. Yes. Sådan der. Nej. 3. Okay. Der bliver det den her. Nå. Okay. Lad os håbe, det går lidt bedre i den her. Og ja, jeg har fået en ny computer. Det er sgu fedt. Okay, afspil. Okay. Jeg har fået en computer, jeg selv har bygget. Eller min far har givet mig.
fordi han var i gavehumør. Så jeg har fået en computer, han selv har bygget. Sådan han har også selv lagt delene ind og bygget den, og han har selv valgt, hvad der skal være i. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Og det har han gjort det. God shop. Forresten en rigtig, rigtig god hjemmeside. God shop. Nå. Så er ninja skills. Ting. Sådan der, så er det. Ingen summer. Så har vi det. Jeg snød det der. Han hacker. Så. Ninja. De så mig ikke. Nej, det der. Nej. KS. Ej, nu må de lige... styre sig. Efter den her bane, der stopper jeg også. Jeg tror, jeg laver en... Au. Det kan flette en svigt. Det er fordi, jeg skal egentlig til at sige. Nå, det ved jeg ikke. Men jeg køber snart et headset, hvor ja, så jeg kan få noget bedre lyd. Lige nu er lyden nok ikke så god. Det er lige meget klar over. Det er ikke det bedste headset, det er bare et begynder-headset til YouTube. Eller, ja. Start headset, som jeg kunne bruge. Som jeg fik i jul. Og så fik jeg også en Razer. Det er der muligt for. Nej, en Naga. Razer Naga fik jeg. Fik en Razer Naga. Og den er jeg rigtig, rigtig glad for. Den er vildt god. Og så har jeg selv købt et Logitech E110 tastatur. Det er broskil. Så kom broskil kan gøre sådan noget. That shot. Sådan der. Okay. Okay. Okay, fisk. Ved I, hvor jeg er parkour? Ej, du havde godt bedst lige at få den der.
Virkelig? Gå. Sådan der. Nå. Men det var det, YouTube. Tak for den her gang. Vi ses.